Thomas og Smut. Kun de er venner, ja absolut. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan! Hvor katten er bitten. Lidt til venstre. Nej, lidt til højre. En smule frem. En anelse ned. Rolig nu. Så er det din tur, Thomas. Det er i orden, Bob. Thomas Traktor hedder jeg. Jeg kan flytte alt for dig. Sådan, Thomas. Nå, er alle parate? Rumle. Rumle. Jorden kalder Rumle. Hallo, Rumle. Kom nu, Rumle. Vi må se at komme i gang. Og Stejgrab. Jeg er klar, når du er op. Okay, venner. Så ruller vi. Kan vi fikse det? Ja, vi kan! Ja, det tror jeg. Bitten! Der er morgenmad! Bitten! Hvor er den kat? Det ligner ikke at komme for sent til morgenmaden. Tip, du har vel ikke set Bitten, har du? Desværre ikke, Winnie. Hun er nok ikke løbet ret langt væk. Ikke sådan rigtig langt. Hej, fugl. Jeg ved godt, katte ikke lige er dig, men Bitten gør ikke noget. Okay, folkens. Så er vi her. Vi er ret tæt på den mark, hvor det fugleskræmsel bor. Der går altid noget galt, når Smut er i nærheden. Min ven Smut. Ham skal du ikke tage dig af, Kranbær. Han elsker bare at tage gas på andre. Jeg kom nu, Kranbær, din tøseren. Så er vi på arbejde nu. Har I glemt det? Vi klør på, Bob. Kan vi fikse det? Ja, vi kan! Ja, det tror jeg. Kom så, Grab. Lidt til venstre. Okay, Kranbær. Lidt til højre. Bitten! Jeg tror, Bitten ligger et eller andet sted og slumrer. Hun ved nok ikke engang, hvor bekymret Winnie er. Winnie behøver ikke at være bekymret. Nej, for Bitten kommer hjem, når Bitten kommer hjem. Bitten! Bitten! Nej. Det var et fjollet sted at lede, Winnie. Okay, Kranbær. Bare, læg det ned ved siden af hullet. Nej! Nej. Py. Sådan, ja. Rolig nu, Kranbær. Du havde nær tabt det rør. Jeg tror, det er tid til en pause. Og der er et andet hul, som trænger til at blive fyldt nu. Og det er hullet i min mave. Og madder. Breve, der skal åbnes, telefonopkald, faxer, der skal sendes. Og hvad laver jeg så? Leder efter et bortløbent kæledyr. Hallo? Bobs byggeservice? Goddag, fru Ruager. Ja? Jo, han kan godt komme ud og kigge på det i morgen. Det er fint. Skal vi sige hen ad 3:00? Godt. Okay, farvel. Nej, jeg giver op. Hvor kan den kat være gået hen? Måske? Tog hun med Bob? Hallo? Hallo? Nej, dog. Bob? Hallo?
Hej, Bob. Endelig. Jeg kunne ikke komme igennem til dig. Hør her, Bitten er forsvundet. Hun er ikke hos dig, er hun? Hos mig? Nej. Nej, der er ikke nogen katte her. Jeg vækkede dig vel ikke, gjorde jeg? Nej, det var ikke mig, der gabte. Måske var Kranbær længere op i går, eller Grab, eller Rumle. Pyt, tag det roligt, Vinnie. Jeg er sikker på, at Bitten dukker op før eller siden. Katte er meget selvstændige, ved du nok. Du har nok ret. Men det ligner ikke Bitten at glemme sin morgenmad. Nå, vi ses senere. Okay, Vinnie. Vi ses. I dovenkroppe, pligten kalder. Kom nu, Kranbær. Vi skal have lagt det rør. Okay, Bob. Jeg er glad for, at det fugleskræmsel ikke er her. Okay, Kranbær. Op med det. Rolig. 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 Du havde nær skræmt livet af mig. Hvor var det sjovt. Det er da godt, du kan more dig. Der var nær sket en ulykke her. Undskyld, Bob, det var bare for sjov, ikke? Jeg vil jo ikke noget ondt, vel? Nej, men sig undskyld til Kranbærs smut. Okay. Undskyld, Kranbær. Det var ikke noget, jeg ikke kunne klare. Det er i orden, smut. Er det ikke på tide, at du får skræmt nogle fugle væk fra Gormand Græskars salatbed? Jo, Bob. Undskyld, Bob. Smut gør sit job, Bob. Okay, Kranbær. Stille og roligt nu. Jep, det ser godt ud. Bob må være lige på trapperne, og jeg har stadig ikke fundet Bitten. Hvad skal vi dog gøre? Godt. Og så er det fyraften. Hurra! Ja, hurra! Halløj, så er vi her. Kom så, Kranbær. Hvad er der, Vinnie? Du ligner en, der har fået en spand koldt vand i hovedet. Det er Bitten, Bob. Vi har mistet hende. Bitten! Hvor er du? Ærligt talt, Bob. Jeg synes, du sagde, at du ikke vidste, hvor hun var. Men det vidste jeg heller ikke. Jamen, hun må have gemt sig. Hun er i hvert fald hjemme i god behold. Jeg har regningerne, Bob. Jeg smider dem i postkassen på vej hjem. Tak, Vinnie. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skulle gøre uden dig. Så godnat. Godnat, Vinnie. Godnat, Bob. Godnat, Bitten. Sammen på gade og vej. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan. Iden og Fugl, Thomas og Smut, kun de er venner, ja absolut. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan. Tip i den mørke tunnel. Nå, hvad skal der ske i dag, Vinnie? Nu skal jeg se. Der har vi den. Bob, Krab og Tip skal udføre reparation i Lillebytunnelen. Det er sandt. Der er nogle mursten, der skal lægges om i tunnelmuren. Ja, og strømmen vil være afbrudt, indtil I er færdige med jeres arbejde i tunnelen. Så I får brug for generatoren til at drive jeres eget arbejdslys. Nemlig, for en sikkerheds skyld. Og Kranbær skal over til Gormand Græskar og flytte nogle træstammer. Aha. Nå, så må vi hellere komme i gang. Okay, venner, så ruller vi. Kan vi fikse det?
Ja, vi kan! Ja, det tror jeg. Nå, Grab, lad os lige gennemgå arbejdsplanen. Tip, du kører murstenene ned til midttunnelen, okay? Jep, det er i orden, Bob. Hvad nu? Jo, der er helt mørkt og uhyggeligt derinde. Nå, det er hurtigt klaret. Vi skal bare lige have bæksted her til at lave noget elektricitet, så kan vi få lys derinde. Nå, den skal jo bare drive et par små damper. Det skulle den kunne klare. Hvad mener du med det skulle den? Hej, Kranberg. Thomas, hvad skal jeg gøre? Ja, hvis du bare vil lægge alle de stammer om i min anhænger, så kan jeg køre dem ind i laden. Den er fin. Endelig lidt fred og ro. Hvad foregår der her? Hvad skal det forestille? Du kan ikke ligge der og se fjernsyn hele dagen, din dovenkrop. Tip er en tøsedreng. Tip er en tøsedreng. Vel er jeg ej. Hej så længe. Hej, Bitten. Hvad er der galt? Hej, Bitten er bare legesyg. Klar til afgang. Spring på, Bitten. Vi tager ud og hilser på Kranberg. Vi ses, Tromle. Hej så længe, Rumle. Kom nu, Tip. Det er ikke rigtig mørkt. Det er ikke rigtig mørkt. Hold lige øje med generatoren for mig, gider du, Grab? For nu skal der nemlig mures. Okay. Lad mig komme ud herfra. Den er helt gal. Nej. Jeg tror, vi har et problem, Tip. Nej, det kan I ikke mene. Tænd lyset igen. Skynd jer. Hej, Kranberg. Vi vil bare lige se, hvad du lavede. Hej, venner. Klodset kran. Bob, tror du Tip er okay derinde? Ja, Tip? Selvfølgelig er Tip... Vent lige lidt, Grab. Du vil da ikke fortælle mig, at Tip er mørkeret. Ikke sjovt. Ikke sjovt. Ikke sjovt. Hej, Tip. Hvordan går det? Hej, Bob. Hør, der er ingen grund til at blive herinde i mørket. Kom nu med ud. Det kan jeg ikke. Lad være at være fjollet, vel? Kan du det? Se, jeg har en lygte. Bare følg efter mig. Jeg kan ikke bevæge mig. Det er for mørkt. Nå, ja vel. Hvad sker der, Bob? Hvor er Tip? Ja, han er gået helt i stå. Du har ret, han er mørkeret. Nej. Ligesom Kranberg er bange for højder. Pokkers. Jeg har en idé. Og der er sjovere end hjemme på gårdspladsen, synes du ikke? Kranberg! Kranberg, vi har brug for din hjælp. Okay. Til hvad? Det fortæller jeg på vejen. Følg med mig. Hvad tror du, der er sket, Bitten? Bitten?
Dum-di-dum-di-dum. La-la-la-la-la. Hvad? Hvem er det? Jamen, Tip, det er bare mig, Kranbær. Hvad er der i vejen? Det er mørkt! Jeg kan ikke lide mørke. Tip, nu forstår jeg. Det er ligesom det, at jeg er bange for højder. Bare rolig, Tip. Alle er bange for et eller andet. Er de det? Ja da. Kom nu, Tip. Bare følg efter mig. Jeg kan ikke. Hvad? Jo, du kan. Trill lige så stille. Hold dig lige bag mig. Jeg kan ikke, Kranbær. Det er alt for mørkt. Nå, Tip er virkelig bange. Han er fuldstændig lammet af frygt. Desværre, Bob. Bitten! Hvor er du? Du ved vel ikke, hvor Bitten er, Tromle? Jo, det ved jeg rent faktisk. Og? Ja, jeg tror, hun er ude at hilse på Kranbær. Tak, Tromle. måske skulle vi alle sammen snakke med ham. Det har jeg prøvet. Det hjalp ikke. Måske kunne vi trække ham ud. Det tror jeg ikke er nogen god idé, Grab. Spøgelser! Wow! Næh, har I set? Jeg troede aldrig, du ville komme ud igen. Heller ikke jeg. Bob, der er spøgelser derinde. Skrækkelige, hylende spøgelser. Øj, hvad skete der så? Efter de hæslige hyl. Var der en lyd, som er rallende lænker. Rasle, rasle, rasle. Og nogle lige slæbende fodtrin. Slæb, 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 slæb. Og så blev der pludselig isende koldt. Og så vidste jeg, at det var et spøgelse. Blev du så ikke bange? Nej. Men jeg kommer ud derfra i en fart. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan. Rapti og rumle og trumle og Kranbær og Winnie tager med på sjov. Bob og hans folk, de morer sig, arbejder sammen på gade og vej. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan. Iden og Fugl, Thomas og Smut, kun de er venner, ja absolut. Bob han bygger, kan vi klare det? Bob han bygger, ja vi kan. Grab redder dagen. Nej. Godmorgen. Bobs byggeservice. Jep, jeg skal nok komme så hurtigt jeg kan, ikke? Okay, hej. Ja, ikke? Ja, det var en frygtelig storm. Hallo? Du milde. Ja, det er klart. Ja, det var en grim storm. Gider de lige hænge på et øjeblik? Der er væltet hen over vejen. Bob, det er en hastefax fra byrådet. Hæng lige på et øjeblik, ikke? Veje blokeret, telefonpæle væltet, rør sprunget, egen ødelagt, har hårdt brug for din hjælp. Okay, Winnie, jeg er på vej. Bare rolig. Jeg snakker med de her kunder og siger, at du kommer så hurtigt du kan. Tak, Winnie. Hallo? Hallo? Hej Bob. Hvordan går det? Det var lidt af en storm i nat. Alt den torden og lynen. Vildt. Ja, det var... Er alle okay?
Ja, men det var lidt uhyggeligt. Synes du ikke, Tip? Nej, jeg var ikke bange. Det var sjovt. Men stormen har lavet voldsomme skader, så vi må se at komme i gang. Jeg kan flytte. Jeg kan blande. Jeg kan grave. Jeg kan tromle. Jeg kan løfte. Grab, du tager med mig ud og kigger på vejene. Tip og Granberg, hvis I gider smutte ud til gården og se, om alt er, om det skal være derude. Hvad så med mig, Bob? Bare rolig, Rumle. Jeg er sikker på, der bliver brug for jer alle sammen i dag. Kan vi klare det? Ja, vi kan. Ja, det tror jeg. Hej så længe. Kom så, Kranberg. Det ser da ikke så slemt ud her. Nej, det gør det vel ikke. Men de ender virker ikke særlig glade. Det bliver de, når vi har renset deres dam. Du må ikke skræmme ænderne, Bitten. Nå, kom så. Lad os se at komme i gang. Så er der afgang. Nej. Vi to må redde Bitten. Hurtigt. Nej. Skulle vi ikke vente på Bob? Hvad? Vi ved jo ikke, hvornår han kommer. Bitten kan ikke hænge der hele dagen. Kom nu, Kranberg. Du kan godt løfte det træ. Jeg er ikke sikker. Jeg kan ligesom bare ikke få ordentlig fat. Tag nu bare fat, Kranberg. Det er jo det, jeg prøver på. Fugl har fat i noget der. Han flyver tilbage og henter hjælp. Nej, tror du ikke, vi skulle tage med ham? Nej, du bliver her, så kører jeg hjem. Hvad? Vil du efterlade her? Helt alene? En af os er nødt til at holde øje med Bitten. Hjælp! Hjælp! Tip, hvad er der galt? Det er Bitten. Hun sidder oppe i et træ, som er faldet ind over dammen, og hun kan ikke svømme, for hun hader vand. Og Kranberg prøvede at løfte det, men han kunne ikke. Slap Tip. Men hvad er der dog sket? Winnie, du må ringe til Bob på mobilen. Bitten sidder oppe i et træ, og hun kan ikke svømme, og dammen og alting. Nej, Bitten. Stakkels kat. Jeg ringer til Bob med det samme. Han har ikke mobiltelefonen med. Jeg har den her. Så må en af os køre ud efter ham. Vi ved ikke, hvor han tog hen. Han kan være hvor som helst. Vi er nødt til at gøre noget. Trumle, Tip, tænk. Den fugl er ellers hurtig. Måske vil fugl ud og finde Bob. Kom nu, vi følger efter ham. Fugl er virkelig, virkelig hurtig. Hurtigere end mig, men jeg kan da godt prøve. I bliver her. Jeg vil ikke også miste jer. Hvad laver du helt herude? For den! Der er noget galt! Spring på, Bob! Vi må afsted! Hvad nu, Grab? Hvad er der sket? Det får du at se! Stol på mig, Bob! En eller anden! Hjælp os!
Fugl. Det klarede du ellers flot, må jeg sige. Grab! Bob! Der er sket en ulykke. Der er faldet et træ ind over dammen. Bitten sidder i det. Kranberg forsøgte at løfte det, men det var for tungt. Bob, I må tage ud og redde hende. Vi er på vej. Er I klar? Kan vi hjælpe? Ja, vi kan! Grab. Det var godt. Se at få noget søvn alle sammen. Vi har en masse reparationsarbejde i morgen. Sikke en dag det har været. Du burde sætte dig ind og slappe af ved pejsen, Bob. Gør, Vinnie. Godnat. Bob. Godnat. Vi ses i morgen. Godnat. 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 Pitten altså. Hvad? Nu har jeg da aldrig. Bob han bygger. Kan vi klare det? Bob han bygger. Ja, vi kan. Grabtip og rumle og trumle og Kranberg og Vinnie tag med på sår. Bob og hans folk, de morer sig, arbejder sammen på gætte og vej. Bob han bygger. Kan vi klare det? Bob han bygger. Ja, vi kan. Bitten og Fugl, Thomas og Smut, mund de er venner, ja absolut. Bob han bygger. Kan vi klare det? Bob han bygger. Ja, vi kan. Vinnies travle dag. Ja, undskyld, Bitten. Du har ikke fået morgenmad, men... Du godeste, Bob. Du ser sløj ud. Sløj. Jeg har reddet mig en slem forkølelse. Og blive hjemme og holde dig varm. Nej, det kan jeg ikke. Vi har en stor reparationsopgave ude på hovedvejen. Er du ikke rask nok til, Bob? Mine maskiner venter på mig. Jeg går ud og siger til dem, at du er syg. Hele byens trafik er blevet omdirigeret for, at vi kan udføre arbejdet i dag. Jeg skal være færdig med det senest 5:00. Nej, jeg føler mig helt svimmel. Men Bob, skulle jeg ikke tage at køre ud med maskinerne? Enten bliver arbejdet gjort med mig som leder af sjakket, eller også bliver det slet ikke gjort. Godt, fint. Jeg siger til maskinerne. Tag mobiltelefonen. Selvfølgelig. Godmorgen, Vinnie. Hvor er Bob? Han har altså en slem forkølelse. Stakkels Bob. Jeg har selv engang haft snue. Jeg er nyste. Om Bob. Han får ikke lov til at gå ud, før han har fået det bedre. Hvordan skal Tip, Trumle og Rumle have jobbet uden Bob? De har mig. Ja, sådan! Godt, men så bliver jeg herhjemme og passer på Bob. Det gør jeg også, Grab. Søde. Kan vi fikse det? Ja, vi kan! Okay, hej så længe.
du godeste. Sikke en masse bul. Jamen, Winnie, det er det, vi kan. Jeg blander. Jeg spreder. Og jeg tromler. Godt. Lad os komme i gang. Bob, har du fået det bedre nu? Nej, jeg har det forfærdeligt. Godt klaret. Det er perfekt ud. Ja! Rumle har bolden. Hun spiller op langs fløjen. Jeg tror, det bliver mål. Hun har scoret, og folk går amok. Ja! Nej, Rumle, stop. Jeg sidder fast. Bare rolig. Vi skal nok få dig fri. Men hvordan? Uden selv at sidde fast? Hvordan? Men vi er da nødt til at gøre noget. Vi kan ikke efterlade Rumle her. Nej, I kan ikke. Rolig, Rumle. Jeg ringer til Bob. Han ved, hvad der skal gøres. Nej, Bob er syg. Vi må klare det her selv. Men skynd jer lidt, inden cementen bliver helt hård. Grab var her. Han er så klog. Vi kan ikke gå ind til hende, men nødt til at få trukket Rumle op. Hey, det er Kranberg, vi mangler. Han kunne hejse Rumle fri på et sekund. Du er genial, Tip. Godt tænkt, Tip. Men det skal gå stærkt. Hop ind, Winnie. Winnie! Tip! Allerede? Det var I ikke længere om. Kranberg, vi har brug for din hjælp. Min hjælp? Til hvad? Jeg kan ikke lave veje. Rumle sidder fast, og det er kun Kranberg, der kan få hende op. Nej! Skat Kranberg, men du må skynde dig ud og redde hende. Kranberg til undsætning! Hvad sker der derude? Hej Bob, hvordan har du det? Jo, lidt bedre tak, Grab, men hvad var det for en larm, jeg blev vækket af? Og hvor er Kranberg? Kranberg tog ud for at se, hvor langt de var nået derude. Nå, klokken er 4 nu, så kun en time inden vejen bliver åbnet igen. Jeg håber ikke, de har haft nogen problemer. Jeg er sikker på, at det er gået helt glat, Bob. Bare rolig. Er du klar, Rumle? Nej. Kom nu, Kranberg. Prøv igen. Parat? Ja. Godt klaret, Kranberg. Ja, flot. Tak. Tusind tak. Du godeste. Vi har kun en halv time igen. Kom, venner. Vi må se at blive færdige. Jeg erklærer hermed denne vej for åben. Halløj, og hvad foregår der her? Vi har lige klaret jobben, Bob. Vi har ordnet vejen sammen med Winnie. Ja, men jeg glemte et hul. Hvor?
Vi blev færdige med vejen. Sikke et chak. Tusind tak skal I have. Burde du ikke gå ind igen, Bob? Ellers bliver du jo aldrig ret. Du må hellere gøre, som han siger, Bob. Okay. Så går jeg til Lis. Vi ses i morgen alle sammen. Du milde. Vi skal vist alle sammen tidligt i seng. Godnat, Kranbær. Godnat, Grab. Godnat, Tromle. Godnat, Rumle. Godnat, Tip. Godnat. Godnat. Tip, Ja. jeg scorede et fedt mål i dag. Ja. Tip? Jeg har fået Bobs forkølelse. Bob han bygger. Kan vi klare det? Bob han bygger. Ja, vi kan. Rapti og Rumle og Tromle og Kranbær og Winnie tager med på sår. Bob og hans folk, de morer sig. Arbejder sammen på gade og vej. Bob han bygger. Kan vi klare det? Bob han bygger. Ja, vi kan. Iden og Fugl, Thomas og Smut. Kun de er venner, ja absolut. Bob han bygger. Kan vi klare det? Bob han bygger. Ja, vi kan. Bob redder pindsvinene. Okay, Bob. Har du tjek på, hvad I skal lave i dag? Ja, Winnie. Vi skal lave vejarbejde langs med Gormand Græskars mark. Det er godt. Okay, lad mig se. Du skal bruge Grab, Tromle og Tip. Ja, det er ham, der har vejgruset. Det er fint. Smut I bare. Kan vi fikse det? Ja, vi kan. Hej. Hey, Smut. Kom og se, hvad jeg har fundet. Svær, jeg er travlt med at skræmme kraver væk. Men der er jo ingen kraver i nærheden. Nej, der kan du se, hvor dygtig jeg er. Smut, kom nu og se. Skynd dig. De ligner en flok omvendte hårbørster. Nu er du da dum, Thomas. Det er da pindsvin, din klovn. Jeg har aldrig set sådan nogen herude før. Nej, vel. For pindsvin kommer som regel kun ud om natten, ser du. De er sikkert vågnet, fordi de er sultne. Vent og se. De smutter igen om et øjeblik. Ja, nu går de. Hvad sagde jeg? Nå, jeg håber bare, de ser sig for, når de skal over vejen. Okay, Grab. Vores opgave er at give vejen en fin ny overflade, så sprede vejgruset i et jævnt lag. Okay? Tip top, Bob. Du kan altid regne med mig. Grab. Tak, Bob. Tromle, så er det din tur. Okay. Nu skal vi tromle. Nej, der er pindsvin på vejen. Tromle! Pas på! Stop! Pindsvin? Bob! Grab! Se! Pindsvin! Du mine maskine. Det var ellers tæt på. Nej. Undskyld. Okay, Tromle. Kør tilbage.
Pas på, Tromle! Stop! Tip til undsætning! Det var tæt på. Godt klaret. Du er altså nødt til at se dig lidt for, Tromle, når du kører baglæns. Ja, undskyld, Bob. Jeg var ved at lave en sang sådan i hovedet, du ved. Men se dig for i fremtiden. Nå, venner. Hvad skal vi stille op med de fyre her? Når vejen bliver åbnet for trafikken, er det et farligt sted for pindsvin. Er der nogen, der har nogle idéer? Nej. Hvis vi nej. Vent nu lige. Hvordan ville mennesker krydse en befærdet vej? Bro? Nej, du skal ikke tænke over. Tænk under. Kunne bygge en tunnel. Det er en smadret god idé. Lad os se at komme i gang. Men hvad så med pindsvinene? De kan ikke sidde der, mens vi arbejder. Nej, det er du ret i. Tag dem med hjem til huset, Tip. Bare indtil videre. Det havde jeg nær glemt. Tag nogle rør med her. Okay, Bob. Jeg ringer til, vi fortæller hende, at du er på vej. Pindsvineredning. Det er lige mig. Hallo? Bobs byggeservice? Er det dig? Jeg kan næsten ikke høre dig. Undskyld, Vinnie. Jeg havde vendt min telefon på hovedet. Jeg ringer bare for at fortælle, at Tip er på vej hjem med 4 pindsvin. 4 pindsvin? Ja, okay. Det er fint. Og du vil have, at Tip tager nogle rør med ud til jer? Det er i orden. Det sørger jeg for. Der kommer Tip. Hvordan kan det være, du kommer så tidligt? Tip har fået en opgave. Nej! Få dem væk, få dem væk, få dem væk fra mig! Jeg kan ikke lide dem, jeg kan ikke lide dem, jeg kan ikke lide det! Du godeste! Hvad er det for en larm? Hvad i alverden foregår der her? Mus! Mus! Mus med pigge! Dit store fjollehoved, Granbær. Det er pindsvin. Se, de gør ikke noget. Næsten ikke. Godt grab. Cirka der, tror jeg. Se, når de er tørstige. Se selv, Granbær. De gør ikke noget. De er harmløse. Ja, det er de vel. Ja, de er. Kom så. Lad os se at få de rør op i Tips lad. Så, værsgo, Bob. Her er rørene. Godt klaret, Tip. Bare smid dem af lige der. Det her skal vi hurtigt få ordnet. Hallo? Bobs byggeservice? Nå, er det dig, Bob? Det var godt. Okay, ja. Jeg sender dem derud med det samme. Jeg ved godt, hvem der skal køre dem. Okay, små venner. Nu skal I... Granbær, det er lige et job for dig. Et job for mig? Ja, hvis du siger det. Jeg håber, pindsvinene bliver glade for det, vi har lavet. Tada! Bobs første pindsvinetunnel. Kom, denne vej, pindsvin. Lykke på rejsen. Farvel! Held og lykke! Hej, hej. Det var altså hyggeligt at møde jer. Farvel! Pas på jer! Så, nu kan pindsvine komme sikkert over vejen. Okay, venner. Det er fyraften. Kom så! Hurra!